Indånding, løft brystet, buk knæene, længe på rygsøjlen. Træningsformen yoga har for alvor slået igennem i Danmark, og det er hos mennesker i alle aldre, som både får ro og styrke i sindet, som følge af netop yoga. Yoga betyder forening, og handler om ligesom både forening, det fysiske, det psykiske, det mentale, alle de her forskellige ting. Så for nogen er det bare en gave at få lov til at få en mere kontrolleret og rolig vejrtrækning. For andre er det noget fysisk, de gerne vil have. Og den populære aktivitet er heller ikke gået forbi Brøndby Idrætsefterskole, hvor forventningsfulde og glade elever en helt almindelig torsdag satte kursen mod Naline Yoga på Frederiksberg i København. Jeg finder, at det bliver udfordrende på det fysiske plan. Jeg forventer da, at det bliver hårdt, men jeg forventer også samtidig, at jeg kommer ud med en god følelse i kroppen bagefter. Det bliver rigtig fedt. Under transporten fornemmede man for alvor spændingen hos de unge mennesker, der skulle afprøve det, der ganske enkelt kaldes for hot yoga. Det er en del af vores top performance uge. Så vi prøver nogle grænser af, prøver nogle forskellige idrætstræning. Mange dealer jo ligesom med stress. Det fede ved yogaen er så, at man kan kombinere det med kroppen og få lov til at komme ned og faktisk mærke, at man har den her stress, og så lære at håndtere det. Så jeg tror, det er derfor, det er blevet yoga for mange mennesker i forhold til bare at gå til gymnastik eller gå i et fitnesscenter. Omklædninger derefter klar parat start til en temperatur langt over de normale 20 grader, som der også dyrkes yoga under. Ja, det var en særdeles varm og oplevelsesrig formiddag. Brystet frem, tegn solen og ind, hele vejen til stående. Udånding, hænderne til jer. Efter 5 kvarter i yogalokalet var det efterfølgende tid til en evaluering fra eleverne, der rejste hjem til Brøndby Idrætsefterskole med en oplevelse rigere i bagagen. Det giver helt klart den ro, som jeg håbede på, at det ville give. Det gav det mig rigtig meget, sådan en afslappende ro. Jeg kunne forestille mig, at jeg ville kunne udvikle min balanceevne, især fordi jeg spiller fodbold. Så ville det måske være noget, jeg kunne bruge i fremtiden på den måde. Det er hårdt. Rigtig hårdt, men det er også rigtig rart. Man kunne mærke, for hver øvelse, man lavede, der blev man mere og mere smidig. Hvis man lavede nogle samme øvelser, så man gentog dem. Det var en oplevelse, jeg aldrig havde prøvet før. Jeg synes, det var fedt. Jeg synes, det var udfordrende, og det var rigtig hårdt. Hvad kan det give dig i fremtiden? Ja, det kan nok give mig lidt, fordi jeg synes, det virkelig fede var, at hvis du virkelig koncentrerede dig, så kunne du godt mærke, at de øvelser, du ikke lige kunne finde ud af i starten, dem kan du faktisk den kan du finde ud af til sidst. Sæt dig selv længere frem på